Minecraft, Minecraft, lad os spille. Åh. Goodie. Lad mig se. Yay. Godt, vi er i gang. Okay. Godt, mig og Sara snak. Sara, sig lige noget. Hey. Ja, mig og Sara, vi spiller Minecraft. Og jeg ved godt, det er sikkert ikke lige, hvad I har lyst til at se, men hey. Og fordi jeg ikke rigtig er vant til at spille, okay, what? Men jeg er ikke rigtig vant til at spille Minecraft over mobil. Så jeg har en, jeg har sådan en controller, som jeg bruger. Au! Hvad? Au! Jeg har ikke gjort dig noget! Mit, det glitcher! Det glitcher! Stop med at glitch, tak. Du har en økse. Og en pickaxe. Ja, jeg bygger mange ting. Det er også lidt svært. Au! Hvad? Du slår mig! Jamen så prøv at se. For mig så står du bare stille. Sådan. Nu ved du bare. Du har crafting table. Ja. Der. Så 5. Det får du også kendt. Sådan der. Så siger vi... Her. Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil faktisk... Sådan der. Jeg vil gerne have udstyr fra... Nej, hov. Udstyr fra mig. Der. Sticks. Hvor har vi mine sticks? Sticks. Sticks. Hvor er sticks? Der var sticks. Vi laver 4 sticks, 6 sticks. Og så siger vi her, så vil jeg gerne lave et sværd, en økse, en pickaxe. Godt. Har du lavet en skovl? Nej. Det har jeg heller ikke. Jeg har et æble. Sapling. Åh, godt. Giv mig den sapling. What? Hey, hvad laver du? Det var mit træ. Nå. Ups. Ej, hvad er det for en træ? Hvad er det for en træ? Det ved jeg ikke. Jeg får en helt speciel træ. Så nu. Jeg har mange saplings. Sara, ved du hvad det betyder, at jeg har saplings? Nej. Jeg har et farve. Jeg har noget farve. Jeg kan lave en kiste. Jeg vil op. Se den der. Jeg laver lige hurtigt en kiste. Ja. Så kan vi sætte vores ting der i. Vi skal også have lavet en seng. Jamen, jeg går ud og dræber nogle får. Så går ud og dræber 4 får. 6 får. Jeps. Men når du får 2 for hvert får, så skal du kun dræbe 3. 3. Ja. Hvor er der nok får henne? De er rundt omkring i verden. Jeg har ikke noget æble. Men det er fint nok. Der er et æble. Æble. Nå, og en sapling. Det var dejligt. Det er du har gravet nedad, kan jeg se. Ja. Du må måske gerne grave længere ned. Så kan vi få noget sten. Det er derfor, jeg har en jernøkse. Jernpickaxe. Stenpickaxe. Ja. Jern, det er først længere ned. Men det kunne være en god idé, hvis vi fik lavet nogle... Jeg har fundet en ko. Har du fundet en ko? Jeg har fundet en ko. Sara. Vi skal også have lavet en ovn. Ja, det var faktisk det, jeg tænkte på. Det var ikke der.
Det var her. Skal jeg gå ned ad mine? Jeg har vist... Jeg har faktisk nok til at lave en ovn. Men jeg vil hellere lige have sten, svær sten pickaxe. Det er nok meget klogt. Ej, jeg vil gerne en sten pickaxe. Der er ikke nogen, der ser med. Nederen. Synes du ikke også, det er lidt nederen? Jo. Folk, det er med. Altså der, hvor der ikke er nogen, der kan høre os. Fordi at, jeg har glemt at sætte mikrofon til. Men der er indbygget mikrofon i min telefon. Det er en ovn. Sådan der. Så du har bygget ovn? Jeps. Yay. Oh. Læg. Og så tager jeg lige hurtigt det der. Sara. Og så vil vi gerne have det der. Sara. Og jeg har to stykker kød. Ja. Hvor gjorde du af den... Hvor satte du nu det der crafting table? Det satte jeg sammen med kisten. Og hvor kisten? Nej, du siger bare ikke, du er farvet vild. Jo. Satte du kisten her med crafting table? Ja. Og ovnen. Ja, men hvor satte du så ovnen? Ved siden af crafting table. Der er to æbler! Jamen så... Hvor er ovnen og alt den? Nej. Jens Christian. Hvad? Jeg kan se dit navn. Ja. Nu kommer jeg lige hen til dig. Og så finder jeg tilbage. Kom! Vent. Ned for det der træ. Nej, for jeg skal lige have taget alt træet. Hey! Du skal ned! Hey! Au, jeg er snart død. Jamen, så lad være med at hugge mig ned, fordi jeg skal have træ. Okay, så dræber hesten. Så dræb hesten. Jamen, jeg har snart ikke... min økse er snart i stykker. Wow, jeg fik intet ud af den. En død heks? Nej, ja, der er ikke nogen død heks. Hvad fik du ud af den? XP. Ja. Yeah. Nu er næsten før jeg hellere vil. Jeg må gerne vil have facecam på, men... Godt. Hvor er du? Jeg er lige nede i en grotte. Du er, hvor jeg kan ikke se dit navn. Men jeg kan se dit... Jeg kan ikke se dit navn. Hvor er du? Er du her? Du er herhen af. Der er du! Yay! Kom. Det er den her vej. Ja. For jeg skal have lavet en sten. Pickaxe, en sten, økse og et stensvær. Flere sablings. Sådan der. Sådan før vi kan bo under jorden. Så mange sablings. Forkert knap. Her, der er kød. Her, jeg har smidt noget kød. Ja. Jeg lægger det i kisten. Så kan du tage det der. Godt. Og så siger vi sticks. Det var ikke der noget. Sticks. Kan lige få brug for nogle flere sticks, og så skal vi herindunder, og så kan vi sige stensvær, stenpigag, stenøkse og stenpigags. Skal jeg lave en skovl? En stenskovl? Hvor i tilfælde lærer vi med, at vi kommer... Det kunne godt være smart. Fordi jeg har kun et stykke, jeg har kun én sten tilbage. Jeg laver bare en stenskovl. Sådan. Passer du på os? For det er jeg ikke god til. Jeg er ikke god til sådan noget med monster. Der er kød. Ja. Yeah. Der er stik kød. Det er fordi, jeg har lagt ting derinde. Hvordan er det, det går hos dig? Det ligger vildt i orden hos mig. Prøv at se hos mig, hvordan det ser ud hos mig. Sådan ser det ud hos mig. Fair nok. Hvor? Seriøst? Kan vi se, om jeg kan gøre det her? Det kan jeg ikke. Sara, hvorfor laver vi ikke bare trækul? Trækul? Nå, trækul? Kul? Ja, kul. Trækul. Jeg blev slået en zombie! Ej! Død! Møj så!
Dø, dit lille svøj. Hey. Dø, dø. Sådan. Jeg har, jeg har rådent kød. Hvis jeg putte det i ovnen? Jeg vil spise det. Nej, ikke rådt kød. Rådent. Rådent. Rådent kød, det er det bedste, man kan få. Vi skal, vi skal virkelig have en seng. Noget zombie-kød. Ja, zombie-kød. Rådent kød. Vi skal virkelig... Sara. Mm. Der er en zombie bag dig. Dø! Byg et hus. Vi skal bygge et hus. Jeg tager alt træet. Vi bygger bare et midlertidigt lille hus. Så der. Så der. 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 Au! Du slog mig. Jeg bygger en dør bagefter. Ja. Coffee table. Dør. Dør. Har du dør? Jeg har snart en dør. Der en dør. Og guys. Den der, jeg har tre døre. Der. Og jeg der ser med, at det her, det kommer ikke til at være vores permanente hus. Det kommer bare til at være sådan et lille hus, vi har indtil videre, fordi... Jeg hugger det her. Au. Træ. Eller blad. Du er i vejen. Sådan. Nej, hvorfor udlægger du det? Fordi så kan vi bygge det længere ud, så vi får et større hus. Så der. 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 Og så der. Og så der. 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 Sådan. Så. Nu er der ikke nogen zombier eller monster, der kan komme herind. Det kunne faktisk være en god idé, hvis jeg har lige lavet en trappe. Eller måske. Jeg har noget sand. Det vil jeg godt lide. Smelt. Så vi kan få noget glas. Hvorfor kan... Nå jo. Ved du hvad vi skal have lavet? Hvad? Vi skal have lavet trækul, fordi så kan vi lave... fordi så kan vi lave torches. Og så kan der komme lidt mere lys herinde. Jeg sætter lige døren lidt bedre. Ej, og så der, hvor zombierne kan kigge ind til os, og så dør vi hurtigere. Det ville ikke være så godt. Mm. Vi tager alle saplings, og så smider vi dem ind i mit inventory. Og så placerer... Nej, det var resten af min... Det var resten af min økse. Jeg sætter lige døren et bedre sted. Vi sætter den... Der. Kan du se? Nu er der også mere plads. Crafting table. Og så siger vi bed. Nej, jeg vil faktisk... Det er ikke en seng, jeg gerne vil have det. Hvad var det nu? Hvad var det nu, jeg gerne ville have? Ej! Nå, det var den. Vi mangler stadig en seng. Jeg tror, hvis man laver trækul... Jamen, jeg vil gerne flytte ovnen. Jamen, vi skal have lavet trækul. Jamen, kan vi... Må jeg godt lige flytte den? Ja, du flytter det bare. Jeg skal bare lige... Så der, hvor der kommer en creeper hen og springer det hele luften. Det vil være lidt irriterende. Sådan der. Men det er en livestream, så jeg kan ikke redigere lyd ind. Nu kan jeg huske, hvad jeg gerne ville lave. Ja. Hvad? Jeg ville gerne lave en trappe. Sådan en lille stær. Sådan der. Prøv at se her. Sådan der. Kan vi lave farve? Jeg vil gerne lave farve. Hvad mener du med farve? Det er fordi, jeg har blomster. Nå, jo. Så Der, farve. Oh. Yay, jeg har farve. Jeg skal have noget mere træ. Hvad kan man gøre med farve? Du kan farve, så hvis du har uld, så kan du farve uld. Du kan farve glas. Jeg kan lave... Vi skal have lyserødt glas. Men vi kan også få hvidt glas. Ej, jeg vil gerne have lyserødt glas. Og så der, så... Glas. Jeg laver lige en meget flot
Sådan der, prøv at se her. Så prøv at komme ud for, så skal jeg vise dig, hvad jeg har lavet. Den der vil jeg gerne lige have igen. Nå, fire glas. Så. Nu kommer den der skovl til gode. Ved du hvorfor? Nej. Jeg fjerner lige hele gulvet og gør den. Ej, jeg skal have sand. Ja. Jeg fjerner lige alt glasset. Eller ikke alt glasset. Jeg fjerner lige alt græsset. Ja. Inklusive det, der er ved døren. Fordi så bytter vi det ud med træ. Ja, det der døren i. Der mangler noget mere træ. Jamen, jeg har en økse. Kan du så ikke gå ud og hugge træ? Jamen, der er ingen økse. Okay, skal jeg hugge træ? Ja, for jeg mangler noget træ til gulvet. Jeg går ud og hugger noget træ. Men jeg har en masse træ. Jamen, vi skal så lige have træ til gulvet. I stedet for alt det der jord. Jamen, der er fuldstændig træ. Hups, du tog døren. Der er en creeper. Die, creeper! Die! Pas på. Dø. Pas på. Dø. Ah! Yes, den død. Drop creeperen. Og nu har jeg gunpowder. Nu mangler jeg bare lidt mere gunpowder og sådan noget sand, så kan jeg lave TNT. Vi skal have en masse jern, ved du hvorfor? Så skal vi lave vores hus sikkert for creeper og alt sådan noget. Sara, du har en dør. Ja, jeg har tre. Kan jeg så ikke lige få en? Den sætter vi lige lidt bedre. Okay. Og jeg har brug for mad. Der er der noget kød. Jeg har et æble. Jeg har kød. Sådan der. Og nu er det dag, jeg skal ud og dræbe. Skal ud og dræbe? Jeg skal ud og dræbe. Skal ud og dræbe får. Hvis jeg kan finde nogen. Ja, jeg fandt et får! Okay. Dræb det får. Dø får. Dø. For helt. Yes, jeg fik uld. Ej, hvor meget. Jeg fik et med. Jeg har fundet et med får. Et. Et får mere. Hvor meget har du nu? Nu har jeg to uld og fire stykker kød. Jeg kommer og hjælper dig med at slå ihjel. Wow. Jeg skal lige ud og tisse. Så kan vi lave det der sidste træ og grå urte. Sara, kan du lige passe på mig? Jeg skal ud og tisse. Ja. Bare luk dig inde i huset. God idé. Huset den her vej. Et mere forår. Et forår. Har vi nok til en seng? En seng. Nu skal vi bare lige have lidt mere træ. Nej, lidt mere uld. Tre mere faktisk. Sådan der. Så kan vi lave en. Sara, ja. Det tager tre uld og tre. Så skal jeg bare hjem, for nu har jeg fire stykker uld. Det er jo bare vildt fedt. Så nu skal jeg lige ind. Og så skal jeg... Hold lige kort min table. Good. I'm back. I'm back. Yeah.
Upsi dupsi. Sådan det. Sådan der. Sådan. Jeg har fået damn, stykker. Og jeg har fået 4 stykker uld. Oh. Nu får, du ved godt, det er glas, du ødelægger for væk igen. Ja. Yeah. Nu vil jeg gå ud og dræbe nogle flere får. Og så vil jeg også gerne lige lave jeg skal bare sig. Dræbe 2 får, ikke også? Jo, fordi jeg har 4. Sådan der. Nej! Og du har også fået kød, har du ikke? Jeg kunne have farvet uld. Så har vi en lyserød seng til mig. Så skal vi bare... Hvad? Hvad laver du? Jeg spiller Minecraft. Ja, det er lige præcis det, jeg tænkte. Anna for pokker da. Var det også det, du tænkte? Ja. Jeg kan lige ud og finde noget farve. Hvad for en ting vil du gerne have? Jeg skal lige se, hvordan man laver en god seng. Du går sådan lidt og finder en seng nu. Ja. Så vil jeg da gerne have... Nej, det er spild. Nå, okay. Der. Så hvordan får man blå farve? Blå farve? Mm. Det er det der faktisk ikke. Grotte. Så kan grotte. I komme frem og tilbage, når jeg skal falde og sådan noget. Yes, grotte. Okay, vi skal bruge de blå blomster. Dem går jeg lige ud for at finde. Og på en skala er folk til 10, hvor sulten er I så? Ikke særlig. Nej. What? Sara? What? Det hele blev bare kreativ. Har du sat det til kreativ? Nej. Sådan. Nu er det survival igen. Jeg tænkte sådan lige, what? Ja, jeg tænkte også bare sådan, what? Pludselig havde jeg bare ikke liv, fordi jeg faldt ned, og så var det bare sådan, åh! Oh. Jeg er... Hvorfor tog jeg skidt? Ja, tak! Ui! Åh, yes, du fandt jern! Ui! Ui! Sara, prøv at se, hvad jeg laver på min skærm. Prøv at se her, kig på min skærm. Og jeg fik... Sara, kig på min skærm. Bui! Nu skal vi bare lige have fat i min pickaxe. Vil du hvad, vi kan lave lædersko. Vi har 4 stykker. Læder. Læder. Der er 4 stykker, så vi kan lave 2 jernsvær. Eller vi kan lave... vi kan også bare spare lidt, og så kan vi få noget. Ja, spare, og så kan vi få... Der er noget kul. Yay. Ja, kul, det har vi tømme at bruge for. Mere jern! Så kan vi lave et faktisk. Mere jern! Fordi vi vil rigtig gerne... Sara. Ja? Mere jern. Jeg finder rigtig meget kød. Ujibui. Jeg finder rigtig meget kød lige nu. Ujibui, mere jern. Sådan. Vi har noget mere jern nu. Og rimelig meget kul. Jeg har fundet en svamp. Men vi mangler faktisk virkelig jern. Sådan virkelig. Det er noget af det, vi mangler. Jeg har fundet bambus. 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 Nej, det er sukkerrør. Okay. Jeg troede lige, jeg havde fundet bambus. Nej, men så kan du lave en bog. En bog? Kan man lave det ud af sukkerrør? Ja, det er vist sukker... Det, du skal lave sukkerrørene om til sukker, og så skal du have 3 stykker, så skal du have 1 stykke læder. Og så kan vi lave en bog. Ja. Yeah. Og hvis du så har en fjer, så kan du lave en bog med fjer, og så kan du skrive i den. Åh. Jeg har fundet flere lilla blomster, men jeg har kun fundet lilla. Det er fint nok. Så bare lave en normal seng til mig. Men det kan være, jeg finder nogle blå. Vi skal... Hvad kan man bruge svampe til? Svampe? Ja. Der kan du lave mushroom stew. Hvad er det? Det er det bedste mad i hele spillet. Problemet er, at det stakker ikke som... Jamen, det er sådan nogle her mushroom. Nå, dem. Dem. Fordi hvis jeg tænker på de der små mushrooms. Åh! Du ved godt, at mushroom stew er det bedste mad, man kan få i hele spillet, ikke også? Nej. Ved du hvorfor? Vil du have en rød seng? Ja. Det kan du få. Du
for en god seng. Okay, jeg kommer lige op. Men Sara. Mm. Vi skal have, altså have lavet et, vi skal vide, at det her hen. Det her kommer til at være et lille problem. Jeg kan altid finde tilbage. Jeg er sulten. Det er jeg også. Jeg har heldigvis rådent kød på mig. Ja, jeg kommer hjem med en masse stykker kød. Jeg kommer hjem med en masse, og jeg mener masse. Jeg kommer også hjem med kul. En masse ting, jeg har. Jeg kommer hjem med meget og kul. Jeg har fundet kul. Jeg har meget kul. Det er det kulverden. Sara, jeg kan ikke finde hjem. Nej. Måske kan jeg. Ja. Jeg har fundet et får. Død får. Får, it's time to die. Så. One shot, one kill. Ja, jeg fandt huset. Good. Jeg har dog ikke nok mad til, eller jeg har nok. Jeg har dog ikke nok energi til at løbe. Hvor meget uld har du? I kassen? Altså, jeg har kun én, fordi jeg brugte resten på en seng. Det er fint nok. Jeg har også én. Så mangler vi kun én? Ja. Yeah. Jeg har 9 stykker jern. Og en masse kul. Jeg kan ikke løbe. Så spis noget. Jamen, jeg kan ikke spise noget. Vent, har jeg ikke æbler? Yes, jeg har æbler. Nej, man kan ikke brænde rundt kød. Men jeg kommer hjem med en masse kød. Jeg laver lige noget mere kød. Og så bagefter så smelter jeg noget jern. Jeg er hjemme! Honey, I'm home! Hvis jeg kan få nogle af de der ævler. Nej, jeg skal lige på det der. Der er kød. Ja, det er det, jeg er i gang med. Det var det, jeg var i gang med. To. Yeah, kød! Jeg har en masse kød med hjem. Jeg manglede kød. Jeg manglede faktisk rimelig meget. Jeg var meget sulten. Jeg vil lige lave noget sukker. Vent. Sådan. Vi kan lave en kage. Vi skal have en spand. Vi skal have mælk. Ja. Yeah. Har du spand? Nej, men jeg kan lige lave noget jern. Hvad mener du? Jeg har jern. Jeg har jern. Sara. Ja, det kan man så bruge. Mm-hmm. Og efter alt det der kød er færdig, så smelter vi noget jern. Ikke også? Mm. Jo, fordi vi mangler virkelig jern. Nu har jeg nok jern til, vi kan lave et sværd hver, en pickaxe hver. Hvor mange stykker har du? 9. Okay. Så smider vi noget jern der i. Kød, det ligger i kisten. Okay. Det begynder at blive nat. Nu har vi virkelig brug for en seng til. Mm, vi har brug for et far. Far, kom, dit lille dyr. Shit! Jeg troede, du var en zombie! Ko! Det er en miniko, oh, okay. Den får man ikke noget ud af. Jeg troede, du skulle til at sige, nej, du må ikke dræbe den! Nej, det var bare sådan, den får man ikke noget så, ud af. Se herhen. Der er den mine, hvor jeg fandt meget jern. Jeg tror, jeg er nede i den. Herhen? Hvor er du? Jeg sig ikke, jeg har fundet et får. Jeg har fundet et får. Oh, nej, det er løgn. Jeg har fundet en zombie med guld armor. Den skal vi dræbe. Jeg er i gang. Der er en mere. Yes, guldrustning. Hvor er du henne? Jeg er henne omkring det. Der er en mere med guld armor. Hvor er dit name tag? Dø! Skelet, du må ikke dræbe mig, tak.
Bare rolig. Åh, sort får. Hvad sandt? Har du fundet et sort får? Ja. Hvis jeg så får to sorte uld mere. Ej, jeg kan ikke finde hjem. Dø! Åh, for sandt! Dø! Tak. Jeg tror godt, jeg kan finde hjem. Jeg tror, jeg kan finde hjem. Sara, jeg har guldgear. Har du? Ja, jeg har en guldrustning. Eller jeg har en guld chestplate. Men jeg har nok til at lave en seng nu. Sara, jeg har nok til, at vi kan lave endnu en seng. Men jeg har fundet hjem. Godt. Jeg har nok til, at vi kan lave endnu en seng og sove. Yeah. Vil du have den rød eller gul? Rød eller gul hvad? Ja, din seng. Nej, den skal bare være hvid. Nej, vil du ikke have den rød? Så er jeg jo bare som en rød blomst den fænge rundt. Så kan vi lave rød. Så kan vi lave rødt glas. Vi kan lave orange. Ja. Orange. Jeg kommer. Crafting table, hvor. Hvor er dit ud? Mit ud. Ja. Jeg lægger kisten, er det Sara. Sådan, Sara. Ja. Ja, hvis jeg har uld på mig. Kig på mig. Åh! Er jeg sådan en hund? Jeg troede lige, jeg var et skelet. Ja. Jeg er stiv. Du er stiv. Hvorfor er jeg ikke længere hunden? Det ved jeg ikke, men du kan gå ind og skifte skin. Jamen, det gør jeg ikke. Fordi så ryger du også ud. Nej, tror jeg ikke. Jo. Bekræft. Kan vi godt nå den seng? Må jeg godt få materiale? Må jeg godt få dit uld? Der. Nu har vi jer. Godt. Kan du se den her, Sara? Kig på mig. Kig. Kan du se den her? Har du spist alt kødet? Nej, det ligger i kisten. Her, jeg tog kun to, fordi jeg var sulten. For vi skal jo spare. På maden. Hvor gjorde du af dit uld? Jamen, må jeg godt få uldet? Ah, okay. Oh. Værsgo. Yay. Kan jeg se? Ja. Er du sikker på, at du bare skal have uldet? Jeg kan både gøre den lyserød og lilla og rød og orange og grå. Rød og orange, så rød. Rød? Ja. Yeah. Må jeg slå dig? Nej. Okay. Det er normal sengefarve. Kom, sov. Stop. Come on. Jeg ligger lige alle mine farver ind i kisten. Der er mere kød. Kan jeg gøre det her? Helt seriøst? Nå, det kan jeg ikke. Sådan der. Jeg har også sort ud. Nå. Jeg går hen til minen igen. Prøv at se mig. Prøv at se mig. Jeg har sko på. Sara. Jeg har sko på. Sara. Ja. Jeg har noget kød på mig. Jamen, prøv lige at se min sko. Prøv at se min sko. De er ud af læder, jeg kan få jernsko. Måske ville det være en idé, hvis jeg lige lagde jernet i kisten. Og vi kan lave mere bone meal. Orange blomster. Så kan vi lave... Sara. Sort for. Sara. Sort for dø. Sara, vi kan lave mere bone meal. Hvor mange stykker sort uld har du? Et. Jeg har også et. Så kan vi måske lave en sort seng. Det skal være min. Jeg elsker sort. Nej, det skal ikke være min. Så skal vi have noget mere. Så skal vi have to sorte senge. Ja. Så jeg vil også have lavet en sort, end jeg vil have en lyserød. Så skal jeg lige sætte mine ting i orden. Nej, det er mit for. Det er det normale standard for. Jamen, jeg kan godt finde
Så skal jeg finde sådan nogle frugter. Nej, det er sådan noget som, hvis du dræber en blæksprutte, så får du det. Så kan vi da... Nej, jeg har fundet sort får. Sådan der, jeg har to stykker sort uld. Og jeg løber hen til grotten og miner noget mere. Jeg vil også gerne derhen. What? Hvad? Okay, det... What? Prøv at se her! Ja, den brænder. Nej, men ved mig, så prøv at kigge her. Prøv at kigge der. Hvad? Se! What? Ja! Bag i vand, sker der? Det skal du ikke spørge mig om. Nå, herinde er grotten. Hak. Men jeg går, når vi kommer hjem, så finder jeg lige hurtigt stranden, og så skal jeg lige dræbe en blæksprutte. Jeg skulle have taget noget kul med. Nu har jeg brug for fakler. Og det er lige meget, der er kul her. Og jeg har... Hvor er du? Jeg kan ikke se den ligge. Der er du. No. Bom. Og jeg har alligevel noget træ med mig. Men vi kan lige lave nok til det. Så kan vi lige lave et crafting table. Så vi kan lave sådan en der. Hold! Har du lavet et crafting table? Eller skal jeg lave det? Jeg har lavet et crafting table. Åh, okay. Oh, fuck. Du gav mig et chok. Sådan. Sara. Mm. Jeg har... Du er blå farve, eller hvad? Det var ikke blå farve, jeg tænkte på, men jeg har fakler, var det. Hvor er dit crafting table? Det er kul. Ja, lige præcis. Skal vi sige, du tager dig kul, jeg tager mig jern. Ja. Det her, det var en blindgyde. Der var kun kul. Men der er altså meget kul. Meget. Det er altid et eller andet. Når der er lidt kul, så er der altid meget kul. Der er faktisk rigtig mange gange her. En vej op. Det er langt. Jeg har fundet en hest. Jeg har dræbt mange heste. Så dræber jeg også lige en sådan hest. Døj hest. Dig. Jeg har fundet jern. Har du fundet jern? Ja. Yeah. Hvor? Jeg mangler det. Jern. Har du også fundet jern? Vi fandt det samme. Ja. Godt. Lad os finde noget mere jern. Jeg prøver at kigge den her vej, hvor vi kom fra. Okay. Så kigger jeg den her vej. Fordi jeg lagde mærke til, at der var en gang herhen af. Der er noget mere kul. Går jeg den her vej? Endnu mere kul. Jern! Vi er gode. Vi er rigtig gode, Sara. Mm. Nu får jeg en masse af det her. Mere kul. Længere gang. Og gangen. Der er en creeper, der er en creeper, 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 creepy, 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 gildøy, gildøy. That creeper died. Ja, det kommer man først meget sent. Blindgyde. I forhold til hvor vi er nu, så kommer vi ikke lige frem ned til guld lige forløbig. Jeg er rigtig sulten. Jeg har kød på mig, heldigvis. Jeg er faktisk... Skulle jeg... Ej, min økse! Sara, jeg miner lige noget kul. Kul er faktisk rigtig vigtigt. Og så det er smart nemt at få. Så ja. Kul er noget af det vigtigste, man kan få i Minecraft. Og så er det ekstremt nemt at få.
Nej, nej, åh gud, nej, nej, nej. Jeg kan lave en masse farve ud. Min grotten bliver oversvømmet. Og det gør den forhåbentlig ikke. Nej, ikke den helt. Jeg kan lave et maleri. Nej. Nå, hvad var det, jeg skulle lave? Nu er jeg. Sådan. Det er dejligt med noget kul. Dejlig kul. God kul. Du er dygtig. Lyder det ikke lidt som om, at jeg snakker til Kobe? Jo. Dygtig kul. Ej, hvor er du død. Ej, hvor er du bare dygtig. Åh. Sådan. Sten. Kul. Hvorfor finder vi så meget kul allerede? Kul! Kul! Ja. Kunne vi ikke finde diamonds i stedet for? Mere jern. Diamonds. En jern pickaxe. Yes. Hey! Hvad? Lavede du søs lige en jernpickaxe ud af det jern, jeg fandt? Nej. Det jern, du fandt så? Nej. Noget, jeg fandt hernede. Hvor? Hernede. Hvor er du? Det er noget grave. I hvilken grotte? Ikke en grotte. Jeg er bare noget grave. Jern! Så du havde crafting table med, hvor du var? Nej, jeg lavede det. Lavede du en jernpickaxe hjemme? Nej. Så du havde lavet et crafting table, hvor du var? Ja, jeg har lavet et crafting table her. Ja, lige præcis. Og så fakler. Der, og så skal jeg fakle. Åh, nu kan jeg ikke engang finde hjem. Jeg har 120 fakler. Men hvordan laver man et kompas? Et kompas? Det er guld og et kort. Det er bare et kort, der er guld rundt om. Så det er 8 Nej. Det er sådan her, du laver et kompas. Redstone. Det er du sikker på, at det er et kompas? Ja, det er sådan, man laver et kompas. Ja. Wow, jeg kom til at springe noget jern over. Det var kun én blok. Yes, mushroom stew. Hvad er det? Det er den bedste mad i hele spillet. Har du fundet mushroom? Mushrooms. Ja, selvfølgelig jeg har fundet svampe. Måske ville det være en idé, hvis jeg lige lavede nogle flere fakler. Jeg har 27. Jeg begynder at løbe tør. Og så ser vi her, så ser vi chest, jeg har 8, og jeg vil gerne have det i stedet for mit kul. Der. Jeg vil helst ikke have... Jeg fandt ned til en anden grotte. Hvad? Jeg fandt ned til en grotte, og der er jern. You are so lucky. Lucky. Hvor er du? Lucky. Jeg har gravet mit eget hul. Så skal jeg bare bygge... Der er meget jern! Prøv lige at se! Græd du videre på det hul, du havde lavet før? Nej, det var et hul, jeg selv lavede. Ja, som det, du lavede før. Ja. Jeg kan ikke komme op! Her. Og så har du bare gravet ned af heroverfra. Der var det. Sådan. Jeg begynder at blive sulten. Jeg mangler mad. Så, ny pickaxe. Yay. Jeg kommer. Er der stadigvæk mere jern? Ja. Hvor?
Og herop. Jeps. Okay. Det er måske lidt for heldigt med alt det jern. Kul der. Jeg sætter bare en masse fakler. Fordi jeg har en masse. Det er næsten før, at vi lige så godt bare kunne bo hernede. Ja. Yeah. Ej, skal vi ikke flytte hernede? Du skal bare huske på, hvad gør vi så med maden? Jamen, jeg går tilbage og henter alle tingene. Så kommer min jord. Så, fordi jeg har lavet den her stige, så går vi jo bare op og og finder mad. Okay, der er simpelthen også græs hernede. Creeper! Ja! Yeah! Så det er godt. Fordi hvis vi... Grønnen var ved at kollapse på mig. Der er også vand hernede. Prøv at se, hvordan vandet ser ud ved mig. Er det vand? Det er vand. Ej. Det er vist en texture pack, jeg har. Det er altså nat. Det vidste jeg slet ikke. Det vidste jeg heller ikke. Kan du teleportere os? Nej, vi må ikke bruge cheats. Jo, vi må godt teleportere. Nej, det er en cheat. Vi må ikke teleportere. Ja, den ligger under cheat. Jeg var tæt på døden. Et skelet! Hvor er hjem? Jeg ved ikke, hvor hjemme er henne. Jeg kan ikke lide det her mere. Jeg løber. Jeg går. Jeg er bange for at sige, at vi skal starte helt forfra. Jeg kan ikke finde hjem. Og roligt, vi skal ikke starte helt forfra. Jeg ved godt, hvor hjemme er. Og hvor? Bare roligt, jeg kommer op. Hvis jeg kan finde mig op. Op det her hen. Er det ikke jo, det her oppe. Hvor er hjem? Jeg kommer. Er du kommet op? Ja. Okay, jeg skal lige op. Jeg har en masse sten, jeg kan bruge. Men vi flytter altså derned. Nej. Jo. Fint nok. Så hjem, ikke også? Mm. Hvor var vores gamle hul? Det var herovre. Så hjem, det er den her vej. Kan du se huset lige derhen? Hvis du bare følger mit navn, så kommer du igen. Hvad nu har jeg sat blokke? Så nu kan vi finde hjem. Ja. Så nu kan vi finde hjem, og vi kan også finde derhen. Så vi bor to steder. Sådan. Jeg skal lige hente mad. Jeg lægger mig til at sove. Det gør jeg snart også i virkeligheden. Nej, det gør jeg ikke. Så. Good. Der er, vi smelter noget jern. Kan de lave en jernpickaxe nu? Vi har 26 stykker jern. Du har, du har 26 stykker jern. Nej, for jeg har lagt mit op i dit. Og det giver sig. Ja, jeg havde en ikke, hvilket betyder. Nej, vi har 25 i alt. Nej. Jeg har, der er 9 i kisten. Vi har 28 i alt. Der er 9 i kisten. 9 plus... 28 plus 9.
9 plus 28. Det er meget nemt at regne. Det er 37. Lige præcis. Så vi har 37 stykker jern. I alt. Det er nok til, at en af os kan få fuldt. Eller det er lige før, vi begge to kan få. For du kan få, du har guldarmor. Og jeg har støvler. Så jeg tror faktisk, at vi begge to kan få fuldt armor. Jamen, vi skal jo begge to have fuld jernarmor. Må jeg godt lige lave en chest? Ved du, ved du godt, at det er meget... Hvor mange, Sara, hvor mange stykker? Jeg laver en chest. Ja, men Sara, hvor mange stykker jern tager det at lave jernarmor? Et armor koster 24. Lige præcis. Det er sådan fuld. Ja, fuld armor af jern. Hey! Hvad? Alt det jern, der lå i kisten, hvor blev det af? Vil du have chesten? Du har jo allerede en chest. Jeg brugte min chest. Jamen, jeg skal jo have, jernarmor. Du har guld. Ja, guld stinker. Guld går alt for nemt i stykker. Og når jeg mener alt for nemt, så mener jeg alt for nemt. Hvad du laver? Hvad? Når du tager den. Ja, fordi jeg har mere brug for jern. Du har, du har en jernpickaxe. Ja. Og mit guldarmor er alligevel ved at gå i stykker. Nå, så kan det lige være bare finde nyt. Ja, og det er derfor, jeg aldrig brug, det er derfor, jeg aldrig har brug for guld. Klart, det... Det er godt at en chance, men det går alt for nemt i stykker. Jeg skal have rigtig meget jern. Godt, nu har jeg nok. Nu kan jeg lige lave en hjelm og sko. Sara. Ved du, hvorfor jeg lige har lavet et jernsvær? Nej. Det er fordi, at jeg er jo mest ham, der går ud og kæmper. Ja. Åh. Der, og så siger vi her, så tager vi den der i stedet for træet. Jeg skal have 7 stykker jern mere. Og så har jeg fuldt jernarmor. Hvad hedder høj på engelsk? Hey. Høj på engelsk, det er hey. Øj. Og jeg har virkelig brug for mad. Jeg har kun én stykke. Sara. Her. Mad. Bag dig. Mad. Og så spiste det. Okay. Det var godt. That was really godt. Der ligger også 2 stykker jern i kisten. Ved du, hvad jeg nu kan få? Mad. Au, slå mig! Undskyld! Slå jeg tilbage. Har jeg har 2 stak, kul? Nej. Sten? Ja. Ja. Det var bare dejligt. Jeg har 1 stak, ja, kul. Hvorfor sagde jeg jern? Må jeg slå dig igen for at slå mig? Nej. Du har fuld HP, har du ikke? Nej. Der mangler et hjerte. Sara, du ved godt, at alt det armor, jeg havde, ikke også, det har du lige skadet.
at dit arm er blevet skadet. Jeg kan lige tjekke. Nej. Okay. Når du så på fuld armor. Er dit skadet? Ja, du er skadet. Du er helt nærmest helt fuldt. Ja. Men det havde du ikke på, da det var jeg slog dig. Jo. Nej. Jo. Mit armor tager skade, når du slår mig. Ja, men jeg havde ikke slået dig. Da jeg slog dig, det havde du ikke. Der havde jeg ikke fuld, der havde jeg ikke så meget armor på. Så du indrømmer at slå mig. Nu kommer det. Jeg kan lave et par bukser, men så har vi også kun et stykke jern tilbage. Skal jeg så gøre det, eller skal jeg lave en jern? Skal jeg lave jernpickaxe? Jeg kunne også lave en. Jeg kunne også lave sko til dig, og jeg kan lave sko, jernsko til dig, og så kan jeg faktisk heller ikke lave mere. Vi har 8 stykker. Så skal vi lige have et stykke jern mere. Og så har du lige så meget armor, som jeg har. Vi kan lige så godt bare smide vores mit guld armor i. Jeg tror faktisk, at det er på tide, at vi udvider huset lidt. Ja, ja. Nå, jeg mener ikke den vej. Jeg mener sådan ud af. Så. Du arbejder. Du. Så. Du går den vej, jeg tænker på sådan ud af. Bogstaveligt talt ud af. Sådan mere den der vej. Jeg farmer lige noget mere træ. Okay? Hvor længe har vi livestreamet nu? Vi har næsten livestreamet i en time. Ja, jeg har ikke engang lagt mærke til, at vi har livestreamet så lang tid. Jeg tror, det var sådan 10 minutter. Halv time måske. Men en time! På et tidspunkt, så skal vi have lavet et hus under vand. Ja. Men så skal vi have en svamp. Ej. En svamp. En svamp? Mhm. Det. Jeg tjekker lige hurtigt. Der, og så skal jeg lige kigge på svampe. Sponge. Det hedder en svamp. Sponge. Sponge. Grå farvestof. Hej. Hej. Vi spiller Minecraft. Ja. Har du din iPad med? Nej. Jo. Har du slettet Minecraft? Jeg har min telefon med. Har du Minecraft på den? Ja. Så kan du join mig. Så join os. Join os. Yeah. Skal hun bare lige have internet her. Mm. Hvad er stemmen til? Hvad er stemmen til sponsor? Der kommer jeg så efter SP. Ja. Så kommer den ikke frem. Nå jo, det er fordi man skal finde en svamp. Man kan ikke crafte svamp. Kom jeg lige tanke om. Dem finder man og laver. Så er det rigtig flot, det du har gjort her, men vi fjerner lige det her, fordi vi skal bygge lidt ud af. Okay. Det gør vi bare. Imens bygger lige det samme igen. Her. Fordi vi fjerner det lige. Her er fint. Fordi så er lidt dumt. Har du et sort stykke uld, jeg godt må lave? Sort stykke uld. Så du kan få en sort seng. Ja, det har jeg faktisk. Jeg har lige lagt det. Okay. Kobe er da blevet meget bedre. Eller må vi lige bag få. Nej, vil du gerne have en rød seng? Altså en Minecraft. Det er ikke til hvad? Det er til
plastik. Men det er det, vi har lavet til videre. Så er det sidste tårn. Sådan der, Sara. Sara. Ja? Jeg har rigtig meget træ lige nu. Har du? Rigtig meget. Jeg har 1,5 stak. Vi laver lyserøde glas. Ja, det er survival. Hej. Hvorfor er du en dreng? Det er jeg bare. Hun er stiv. Før var jeg en hund. En dag var jeg en hund. Jeg kan være en hund. Hvor lille var du så? Jeg var på samme størrelse. Som Kobe. Men det er så her, vi bor. Ja. Sara. Ja. Skal også på, at vi stadigvæk livestreamer. Ja. Vi spiller. Eller han filmer over. Altså sådan, så man kan se hans skærm. Lige nu er han live, så man kan se hans skærm. Jeg har stadigvæk mere træ. Det er dejligt, at jeg har en controller. Det gør det så meget nemmere. Skal jeg lave nogle skål? Jeg kan nemlig lave skål. Hvorfor har du alle de der ting? Jeg har kun det her. Det begynder at blive mørkt. Fordi jeg er inde i køkkenet. Det begynder at blive mørkt. Hov. Så har det begyndt at blive mørkt. Og så kan den her. Den der. Det begynder at blive mørkt. Ja, så kan vi lige sove. Jeg kan ikke se noget. Nå, ja, vi skal nok lige have lavet nogle faktorer. Så vi så kan sætte, så man kan se noget. Hov. Jeg bygger bare videre på huset, når jeg står op. Wow, det står et gang. Det var faktisk lige nu mit. Jeg kan få Sara, du ved godt, at det der, det faktisk er blevet sådan stort set mit. Hvad laver du? I noget fakler. Nej, ikke dig, hende. Det ved jeg ikke, jeg laver ikke noget, så bare kigge rundt. Ved du, hvor meget jeg har lyst til at slå en af jer lige nu? Nej. Ikke særlig meget. Sådan der. Som det er noget glas. Skal vi have et lyserød eller en mørk pink eller lyserød? Så mørk lyserød. Okay, vi har en del ting herinde. Hvor bliver det sådan? Hey Sara, der er en eller anden, der bare går rundt. Det er mig. Så lad være med det. Lav noget. Jamen, jeg ved ikke, hvad ups, jeg skal lave. Hjælp mig med at tage noget sand. Okay, vi skal have en masse sand, fordi så kan vi have en masse glas. Vi kan lave et lille kolonihus. Sara, vi skal lave et glashus. Ja! Yeah. Wow. Jeg fjernede en blok, og så røg der bare en masse blokke. Ja. Yeah. Jeg har 6 blokke. Der. Det er så der. Jeg skal lige have... Må jeg få det tændt? Ja, hvad skal jeg sige? Sådan der. Sara. Det er så smart. Hvad tror du på den? Og... Så har jeg 28 stykker papir. Jeg tror, jeg har rigtig lidt sand. Jeg har 28 stykker sand. Du har 28 stykker sand. Det betyder, at du har 28 stykker sand. Ja, det er rigtigt. Nå, det er ikke glas, at det er sand. Sådan der. Gå ind ad døren. Sådan, jeg skal bare lige have lavet den. Det sidste trappetrin. Der har vi nok. Men vi har også... Sara, jeg var lige ved at glemme det vigtigste. Hvad var
Det får jeg se, når I kommer ud. Okay, så er der monster med det der? Ja. Det er bare roligt, jeg tænker, at han tager den af. Du har ikke noget bekendt for dig før. Det er ikke særlig godt, at jeg tager den. Ja, vi skal bare være inde. To crafting tables. Måske bare lige have færdigt. Men vi sover også tit om natten, så... Det går. Hvad skal vi? Jeg skal bare lige have det der. Sådan. Jeg bygger lige hurtigt en stand. Sådan der. Fordi så kan vi få vand. Så. Hvordan har I på alle de der ting? Vi har taget dem. Kan vi godt bruge noget træ til et eller andet? Jo. Har vi noget træ? Eller vil man meget gerne bruge noget at finde noget træ? Hvad kan man bruge vand til? Hvad? Jeg tager noget birke. Så vi kan lave cobblestone generator. Ja! Så kan vi få... Oh yes! Hvad er det? Jeg har sådan en gruppe for at dreje cobblestone. Hvad er det? Det er... Sara, jeg kan høre dig... Sara, jeg kan høre, at der er nogen, der ikke har spillet det her særlig meget. Det har jeg ikke. Ej, vi skal have en anden lov. Jeg har faktisk lige fået den på dansk. Det var da også kun godt. For jeg var god til engelsk. Så... Hvor? Hvem er god til engelsk her? Ja, det er i hvert fald mange. Jeg er rigtig god til engelsk. Nej. Jeg kan faktisk godt være, at jeg lige skal det. Så siger vi der. Jeg vil gerne lige ind på indstillinger, så... Så hvornår er det, at vi mangler at få mad? Det er nu... Du kan se det deroppe. Men lige nu mangler du ikke mad. Du har den helt fyldt. Men ellers så har jeg et æble, som jeg kan spise. Ja, first person. Så mangler vi bare lava. Lava? Ja, lava. Det skal vi bruge til det. Men så dør jeg. Nej, fordi du kan bare lade være med at gå ned. Skal jeg ikke hoppe ned i det? Det er bare dumt. Hvorhen er der lava? Ikke det. Sådan nu spiller vi bare tak. Så lige nu er der ikke noget lava. Sara? Ja? Du ved godt, at jeg lavede det her større, for jeg lavede det her længere, fordi vi skulle have nogle flere kister. Nå. No. Okay, så når det er, at vi skal lave det der glas, eller så kan vi kunne blomster den. Ah, my creeper. Der var jeg. Så er det lige en meget glas. Hvad sprang i luften? Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke, jeg skyndte mig bare væk. Creeper, au. Hvorhen kan du se en? Men der er jo nogen. Skal vi have orange? Hvad for et glas skal vi have? Hvad er det der, vi skal have? Jeg synes, det er pænt. Den der, eller den der. Helt det. Sådan. Så det er bare godt ud. Okay, så skal vi lige have nogle hvide blomster. Eller skal det være gennemsigtigt? Hvad var det, der lige slog mig? Det var mig. Hvorfor? Fordi at du... Hvis du løber væk fra en creeper, eller hvis du skal væk fra en creeper, så ikke løb så tæt på den, at den springer i luften. Så løb langt væk fra den, eller kald på mig. Jeg har et svær. Jeg har også et svær. Jeg har faktisk også et jernsvær. Det har jeg også. Nu har jeg lyst. Og jeg kan få mælk. Jeg har lyst til at slå dig med. Jeg har mælk. Åh, rigtigt. Hvordan fik du mælk? Med kul? Mælken. Igen. Jeg har mælk. Er det et kul? Nej, jeg tror det er rigtig kul. Når vi har mælk, så kan vi bage kage. Ja. Jeg slagter kør. Og jeg har også sukker. Jeg slagter kør. Hey, vi skal bruge mælk. Jeg er ligeglad. Dø. Ej, det er en kofarm. Det er en kofarm, fordi så kan vi få en masse kør, og så kan vi få en masse mælk, og masser af kød. Ja. Sara. Ja. Du ved godt, at... Oh. Hvem var det? Det var en zombie, eller et skelet, der gemmer sig bag træerne. Nej, det er dig. Haha. Hvorfor slår du mig? Prøv at slå mig. Slå mig. Og det skulle du ikke have gjort. Hvorfor? Fordi nu slår jeg dig.
Du skal... Hvis du slår mig, så slår jeg tilbage. Det er første regel. Sådan der. Det er første regel, når du spiller med mig. Slå, det har jeg. Det har jeg. Jeg har meget træ. Det vil meget gerne bede om det træ. Jo. Hvor meget træ skal jeg bruge? Det er meget, jeg kan få. Jeg har ikke træ af mig i stedet. Kalv. Okay, det kan jeg. Kalv, dø. Kalv, dø. Miniko, dø, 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 dø. Miniko. Du må ikke kalve. Det må du se. Sådan. Har du dræbt en kalv? Nej, jeg dræbte bare en kæmpe ko. Jeg har brug for mad. Jamen, du får ikke mad af lille køer. Nej, det er derfor, jeg ikke dræbte dem. Fordi de skal blive store, sådan til at de kan sove. Sara. Ja, jeg vil meget gerne dem, der bliver du kan kun sove om natten, som om jeg ikke ved det. Prøv heller ikke at sove. Så jeg bliver fandme noget med. Jeg er meget gerne. Ja, Sara. Mm-hmm. Vi skal have 2 stykker jern med jer, fordi vi skal faktisk lige have noget en større kiste. Der er noget, jeg rigtig gerne lige vil have lavet. Sådan der, jeg er klar til at lave. Sara, vi kan lave fyrværkeri. Nej, kan vi det? Ja. Hvordan? Vi skal have papir, vi skal have, så skal vi have gunpowder, og så skal vi... Hvad er det? Der kom Kobe. Kobe! Ud! Kobe. Nej. Sara, vi skal have noget mere. Sara, vi skal have... Sara! Ikke Sara, vi skal have noget mere gunpowder. Okay, kan vi godt bruge 7 birketræ? Ja, meget gerne. Nej, Kobe! Kobe, nej. Nej, Kobe. Styr dig! Styr dig! Slap af! Styr dig! Jeg stjæler dig ud herfra. Jeg stjæler dig ud herfra. Styr dig ud herfra. Har du noget birketræ? Ja, jeg er på vej over til dig. Altså, jeg kommer. Men Sara, jeg skal have dræbt én creeper. Sara. Åh, undskyld. Sara, jeg skal have dræbt én creeper. Sara. Ja. Vi skal have dræbt én creeper mere. Og så skal vi have noget gul farve. Hvorfor? Fordi så kan vi lave fyrværkeri, og så skal vi have et stykke papir. Jamen, kan vi ikke også lave andre farver? Det kan vi godt. Så kan vi lave orange fyrværkeri. Lad mig se. Jamen, det er fordi jeg kun har orange farve. Ja, man kan godt lave orange fyrværkeri. Så skal vi bare have noget papir. Eller hvid. En gunpowder mere, det kan man vist ikke. Vi skal... Nej, jeg er bange for, der kommer en creeper. Sort. Jo, man kan godt lave hvid. Det er faktisk godt, hvis der kommer en creeper, for vi mangler et stykke gunpowder. Jeg er bange for, at de så inde i huset, og de så dræber mig. Det kan faktisk godt være en god idé, hvis vi får nogle torches, eller så kan der spawn creepers ind i huset. Det må der ikke. Jamen, så skal vi have torches rundt om. Okay, det kan jeg godt tage. Hvad skal vi have rundt om? Fakler. Skal vi lave... Nej, jeg skal lave hegn. Sort for! Så der. Så. Hvordan tager jeg ind? Du ser ret sej ud. Du ved du, hvordan du kan se det? Det var der. Hey, creeper! Og så går den der. Creeper, kom her. Er det fejl? Ja. Creeper! Jeg laver lige hurtigt en farm. Øj, jeg har virkelig lyst til, at den creeper kommer efter mig. For tis, mand. Ja. Det var dog ikke den, jeg ledte efter. Ja, jeg er i level 9. Jamen, det var langt væk fra huset. Det var langt væk fra huset, der var en zombie. Så det kunne faktisk være fedt, hvis vi havde en metaldør i stedet for. Sara? Ja? Vi kan lave en metaldør.
Nej, det kan vi vist ikke. Nej, vi mangler et stykke jern. Kan du også lige lave noget andet i den der farve? Hey, Filippa. Ja? Der ligger noget armor til dig i kisten. Armor? Ja, armor, det er det, du tager uden på. Der er guld. Der er en guldhjelm. Det fik jeg fra en zombie. Men så har jeg jerngear i stedet for. Hvis jeg nu slår dig, ikke også? Skal vi ikke sove? Jo, jeg skal bare lige hurtigt bygge det her færdigt. Ja. Sov. Jamen, jeg skal bare lige hurtigt bygge det færdigt. Jeg mangler bare at udbygge det her. Så i morgen kan jeg fandme køre. Nu er jeg sulten. Jeg spiser lige. I morgen gør jeg den større. Du er også sulten, Sara. Ej, det gjorde jeg bare ikke. Hvad? Og det kan man ikke hoppe over. Jeg satte sådan en der ude på trappen, den de har i hånden. Kom, læg dig til at sove. Læg dig til at sove. Jeg slår dig. Jeg slår dig lige i skallepanden. Læg dig. Sådan der. Jeg skal snart have fjernsyn inde på mit værelse. Okay. Jeg har skrevet hej. Der ligger mælk. Der tager jeg. Hey, nej! Bare rolig, jeg drikker den ikke. Giv mig den. Det er min mælk. Nej, det er ikke. Hvorfor vil I sige hej? Det er mælk. Det er mælk til kage. For pokker det. Jamen, du må ikke tage den, for hvis du så dør. Jeg dør ikke. Jamen, så put den ned i kisten. Men der er heller ikke andre, der må tage den, vel? Ved du, hvad vi skal have? Så... Der er faktisk en ting, jeg rigtig gerne vil have lavet. Hvad? Hvad er det? Vil jeg gerne spise mit æble nu? Jeg mangler træ. Ja. Men Sara, vi skal have papir. Papir? Nå, jeg skal jo lave den der bog. Nej, det er ikke bogen. Du skal lave papir. Nå ja, det kan jeg jo lave. Nej, jeg kan ikke lave sukkerrør. Jeg kunne lige ud og finde nogle sukkerrør. Ja. Og Sara, vi skal faktisk lave du skal have 6 stykker sukkerrør. Og så skal du jeg fandt et æg. Godt, det kan vi bruge til kagen. Ja, men jeg tænker sådan lidt mere på for kyllinger. Jamen, vi kan bruge til kage. Der skal vi kun bruge et æg. Sara? Jeg har nok til at lave jeg har nok til at lave papir. Eller jeg har nok til at lave sukker. Hvordan får man sådan en der? En slime ball. Hvad vil du da lave? Jeg vil lave ræb. En slime ball, det får du ud af at dræbe en slime. En slime? Ja. Hvordan? Sara. Nej, hvordan får man det der? Hvordan får man hvad? Jeg har vildt lyst til at gå i creative, så bare tage de her ting. Nej. Nej, men det er smidt, men jeg har bare så lyst. Okay, hvad er det, hvad? Det er næsten før, at vi bare skulle gå ind i mit spil, fordi så er det mig, der kan bestemme, om vi skal kunne gå i creative eller ej. Jamen, jeg gør det heller ikke. Det er godt. Hvad er det der? Papir! Det er sådan, så du har alting. Yes, papir. Et får! Så, 2 stykker papir. Der kan jeg få ud, og så kan vi lave sengen. En bog! Jeg har også lige fået. Jeg har lige fået et får også. Godt, jeg vil gerne have ud. Sara. Jeg har godt lige ud. Sara. Ja? Vi har næsten nok til at lave fyrværkeri! Vi skal bare lige have en gunpowder med. Jeg skal bare dræbe en creeper. Jeg skal have mad. Og jeg skal have en blæksprut. Der er en zombie. Der er zombie under vand. Ja, hvis du ikke det. Jo. De svømmer. Det er den nye opdatering. Au. Lav.
Jeg skulle lave et eller andet. Hvad var det, jeg skulle lave? Fyrværkeri. Mm. En kage. Au! Ja, du skader noget, jeg ikke ved, hvad er. Oh, hvad er det? Der er en zombie, med guldgear på. Der er en zombie. Har vi seriøst ikke mere jern? Jo. Hov, undskyld. Zombie! Hvor er jernet henne? Det har jeg. Ej, jamen du ikke har en spand. Hvorfor? Du har aldrig en spand. Ja, en, men det er fordi, jeg har brug for en masse spand. Hvorfor? Sarah, jeg har til en cobblestone generator. Ja, for jeg har brug for en spand til lavaen. Du behøver også komme en. Sarah, kan du bruge noget til her? Jeg har det der. Det Sarah. Jeg må gerne have en blomster. Sarah, du behøver kun en. Nej, ikke jo. Til at lave cobblestone generator. Jo, det behøver jeg kun en. Men jeg vil også gerne. Sarah, hvad med træerne? Kan du bruge dem? Ja. Så laver vi cobblestone generator først, og så har mælk bagefter. Okay, der er ikke nogen, der må sove. Yes! Det er meget vigtigt, kylling! Fordi jeg har kun kylerulle! Tilbage. Kylerulle! Kylerulle! Fordi jeg mangler mad! Det var derfor, jeg skulle tilbage. Jeg mangler mad! Okay. Okay, jeg rejser ud i verden for at finde en creeper. Jeg har ikke fundet nogen creeper endnu. Ny grotte. Zombie. Man kan ikke spise rådet kød. Det kan man godt. Ja, du kan godt, men du bliver bare dårlig. Nej, man kan være heldig. Ja, man kan være heldig. Ikke at blive dårlig, men for det meste, så bliver man dårlig. Så skal jeg lave en masse farver. Det er et meget langt hul. Det... Yes, jeg farver. Sarah, jeg har fundet det, jeg har ønsket mig. Et meget langt hul. Et hul, der er meget langt nede. Kan jeg godt lægge det rådne kød ned i kisten? Jo. Au, for satan. Nu har jeg farve. Hvad skal jeg farve? Jeg kan godt lide farve. Au, jeg blev skudt. Af hvad? Bedt. Et skelet. Ja. Men jeg har fundet en ny grotte, vi kan bruge, Sarah. Og ved du, hvorfor jeg er glad for den her grotte? Nej. Fordi den er dyb. Hvis den er dyb, så betyder det, at der er meget stor chance for guld, diamanter og jern. Nå, jeg skulle lave hvid glas, ikke? Du vil gerne have hvid glas. Jeg er død! Du vil gerne have hvid glas. Hvorfor landte du så hårdt på jorden? Du hoppede fra et meget højt sted, og så lander du hårdt på jorden. Ej, for dumt. Nej. Zombie. Lige hvor jeg har en zombie til dig. Jeg har en zombie til dig. Ja, fordi så får du den lige. Hey, Filippa. Filippa. Ja. Jeg fører en zombie hen til dig. Nej. Og du er sandt. Jeg vil gerne have det. Hvor er den her zombie? Her er den ting. Jeg kommer med den nu. Så bare lægge den i skadekisten? Okay. Jeg kommer med zombien nu. Filippa. Hey, jeg kommer med zombien nu. Filippa, jeg kommer med zombien nu. Så vi skal have 8 stykker jern mere, fordi så kan vi lave en jerndør, så zombier ikke bare kan gå ind ad den. Nej. Jeg har lyst til at slå dig. Hov, undskyld. Helt for. Hakker det. Au! Jamen det er fordi, jeg skal trykke, og I går bare ind foran. Jeg slår dig med et æg.
Og jeg slår dig med et æg. Hvad så det? Hvorfor slår du Felipe? Nej, vi fik ikke nogen kylling ud af det. Du har ikke lige brugt det. Jo. Vi kunne have lavet en stor kage ud af det, som der mætter sindssygt meget. Men i stedet for, så bruger du det bare og kaster det. Ja. Jeg brugte det faktisk på at kaste, for at se, om vi ikke kunne få en kyllingrylle, så den kunne blive voksen og give os æg. Det er altid det første, jeg gør, hvis jeg har lyst til at lave en kage. Find en kyllingrylle, eller bare find et æg, se om I får en kyllingrylle. Fordi så kan du få flere æg. Jeg mangler mad. Hvad er klokken? Klokken? Den er meget. Yes! Jeg fik en fjer! Åh, fedt, Sara. Jeg kan lave en bog. Hvordan var det nu, man lavede en bog? Du skulle... Det er papir, læder. Jeg har faktisk allerede lavet en bog. Har du? Ja. Må jeg godt finde, jeg vil gerne skrive i det? Det eneste, vi mangler, ikke også? Mm. Det er blæk. Det var en bog, fjer. Blæksprutte, kom her. Det var en bog, en fjer og noget blæk. I vandet. Over det hele. Er der blæksprutte i vand? Sikkert. Hvordan laver man elixir? Elixir? Mm, jeg vil gerne lave den der elixir, så du kan kigge ud af vand. Nå, night vision. Ja. Nå, det er faktisk meget svært. Du skal først have en... Blæksprutter, hvor er I henne? Nå, jeg sover. Hvad er det allerede nat? Mm-hmm, nice. Og fedt, så kan jeg dø hernede. Og hvis jeg så finder en creeper, så bliver jeg bare glad. Fordi så kan vi lave fyrværkeri. Åh gud, nej. Yes. Jern. Nej, men jeg har fundet jern. Yay. Og jeg har hørt en enderman. Yay. Det er ikke så godt. Jo, fordi så kan jeg få enderpearls, hvis jeg dræber den. Vi kan få enderpearls. Man skal bare aldrig kigge dem ind i øjnene. Nej, men hvis du slår dem, så angriber de der, uanset hvad. Edderkop, dø! Kom ind. Døj! Skal vi lige udfylde krudt af? Ja! Inden klokken bliver for mange, fordi så gør jeg til at sende. Jeg har fundet en. Så skal være nu, hvis det er. Okay, skal vi lade den før? Nej. Yes, den døde. Ja. Det er da skræmt livet ud af mig. Jeg kan lige, du står bare ved at dræbe, eller du er lige straffet. Men du er lige ved at dræbe en. Sara, ikke liv, ikke liv, nej, ikke liv. No, nu er jeg nede i en grotte. Jeg vil gerne dø. Jamen, jeg vil gerne lave lidt det der. Så kan vi lige gå og fyre lidt krudt af. Jeg prutter på dig, mens du sover. Eller hvad? Kan vi ikke bare vente? Ej, hvad? Vi kan altid fyre det af en anden dag. Kan man få en hund? Ja. Sara, ind til den femte. Hvordan? Der er også pandaer, og der er kommet pandaer i Minecraft. Der er også kommet katte. Katte har været der i lang tid. Ja, men jeg har aldrig fundet ikke. Kom ind. Ja. Skal vi? Vi skal bygge kunst. Åh, jeg har fået krampe i benet. Du kan bare bruge min klods, hvis det er. Thank you.
det gør den da ret meget. Og det er kun Østof, at lige flyver ind. Ja, ja. Sådan. Han har jo sine egne briller, eller han har jo briller.
Nå, tak fordi I gad os med. Husk at like og subscribe. Hvis I ikke kunne lide videoen, så må I også gøre dislike. Skriv i kommentarfeltet, hvorfor I disliker, så jeg kan gøre det bedre til næste video. Hej hej. Giv mig 2 sekunder. Og hej hej.